Prøv at se, hvor han har kørt. Slap slået! Der kan blive her. Vi har kørt ned. Han kører stærkt, ikke? Jamen han hvis den lige pludselig står i vejen, så drejer han til næste, så lå den vej. Dagi, kom her! Læg dig! Han er bitte igen. Ej, jeg må være at køre sned, det var han. Vi måtte løbe for livet. Det så jeg godt, at han kørt bil. Så sidder den ene ud af. Har Karl købt den der også, hvad Merete? Nej. Nej. Oj, der var lige ved at falde af. Shit. Så bliver den spejleren falder hver år. Han er vendt igen. Nej. Har lært du på kamera? Ja. Jo. Oj, nej. Spytter jorden bag. Ja, så var det godt. Du har filmet det. Jo, jeg har filmet det. Ej, det kom jeg skulle sådan ind til ren kamera, det skulle jeg. Så er jeg altså i Det er ikke holde kameraet stille. Altså det der jord, der var stået ude bagved. På haveslangen var ikke... Hold kæft, mand. Jorden, det sætter vi fandme ind til ren kamera. Hvad ser vi, der var røg af? Ej, hvor kæft, det er skægt, mand. Kører John Bane igennem. Nogle kommentarer, Sune. Nej, der er så meget jord ude bagved.